Hvem vil blive den første YouTuber, der vil ramme 500 millioner subscribers? Ej, ærligt talt, altså. Vi har allerede set, at Mr. Beast, han er jo på 395 millioner, og Mr. Beast, han er en god YouTuber, og han er på 395. Så hvis vi nu siger 395 plus 200, det er så... Han mangler nok kun 102 millioner subs, for han er kun 102 millioner. Han mangler kun 201 millioner. Han er 200 millioner subs fra. Så ja, og vi har også en anden YouTuber. Men vi har også lige fået en god stor YouTuber i Danmark, som hedder Gumleboysen. Og ham... Og han har jo lige rundet 400 millioner. Og ja, han har fået en masse playbuttons. Og han er 96 millioner fra nu. Han er 96 millioner fra at ramme 500. Så mit svar vil kunne være, at det kunne være Gumle, der nåede det først, fordi han er jo tættest på. Og måske en dag så rammer han 700, måske rammer han en 1 milliard subscribers. Man ved aldrig, hvem der kan være det første. En dag så kan det godt tage over og vokse hurtigere den ene. Men vi har også T-Series. Og T-Series, dem gider vi aldrig abonnere til. De har kun 294 millioner. Så mangler kun 6 millioner fra for at ramme 300. Og de har jo... De er 300 millioner fra. De er 300 millioner fra at ramme. De skal lige 300 millioner, så er de 500 millioner. Og de vil... Mit svar vil være, at de ikke er den første. De er nok den sidste, der vil ramme. Og det ved. Og grund til, det ser lidt fake ud nu, hvor de kun får lidt her. Se, 68.000, det burde man ikke. Mr. Beast, han får over 100 millioner, faktisk over 700 millioner visninger. Men ja, hvem tror du? Og ja, man skal se her på, hvad der står, hvornår han vil kunne ramme. Okay. Subs 2025 til år 2400. Så står der vist, at ja. Og det kan være, at de lever der. At der står Gumleboysen, og så har vi alle YouTuberne, der dukker frem her. Mr. Beast. Og så har vi T-Series. Og her i Mr. Beast, der står der så 2025. Så 400, der vil han så ramme 470 millioner. Og så i 2026 vil han ramme 799 millioner subs. Og i 2027, altså om 2 år, der vil han ramme 1 milliard subscribers. Så ja, det ved man ikke. Man ved jo godt, at Mr. Beast, han er nok den største YouTuber, der bliver. Og så står der i 2028, det har vi som 3 år. Så vil han jo ramme 8 milliarder subs. Og i 2029 vil Mr. Beast kunne ramme 40 milliarder subscribers. Hold op, det er godt nok mange. Og så kommer vi til 2030, hvor det er så om 5 år. Vi er 2025. Næste år, der rammer han... Der er det ikke 700 millioner, han rammer næste år i 2026. 2026. Til 2000 og så har han så
100 milliarder subscribers, det har han så åbenbart i 2030. 2032, det giver så vist 600 milliarder. Så han er nok den der er tættest på. Og så kommer vi til 2040, hvor han så rammer 790 milliarder. Og 2070 kommer vi til 1,5 trillioner subs. Hvor mange? Så det vil nok være Mr. Bean. Og så finder vi ud af, at jeg tror på det selv. Så kommer vi til år 2100, hvor vi så har det som 75 år. Når vi så kommer hen til, der har han så rundet 140 trillioner subscribers. Det er så vildt. Så kommer vi til år 2500, altså 2500. Der vil han have rundet. Har han 377 377 trillioner. Og så kommer vi til 2900, hvor Mr. Beast han så har 7, hvor han så har 800 trillioner subs. Og nu kommer vi til år 3016, hvor han så har 3016, hvor han så har 4, hvor han så runder shit. $400K. Og 3700, der har han 123 23K. Det kan nemlig ramme. Så kommer vi til år 4670. Så 4670, der vil Mr. Beast have 675 Q. Det er vildt mange subs. Nu kommer vi til Gumleboysen. 2025. Der har han så 404 millioner. Det er klassisk. 2050. Så har han 1,4. 2050. Der runder han så 500 millioner. Hvordan giver det mening? Det er nok falsk. Nå, vi kommer til 2300, 2100. Der runder Gumleboysen altså. Hold da op, men 400 milliarder, så det vil altså sige, ja. Og så ser vi T-Series 2025 294. Og så i 2400. Aha, der runder de første 300 millioner. Det ser vist ud til de første runder. Der kommer ingen lort i. Nå, det var det. Mit ansvar, det er altså Gumleboysen. Man ved aldrig om de år om det igen.
fake hjemmeside, eller om det er et eller andet. Men ja, vi ses.